Velkommen til denne video. Det handler om, når folk siger noget, og folk reagerer. Første, når folk siger, at edderkopper bare er små dyr. Så lad os gå i gang. Jo, Braski. Når du siger, at du er bange for edderkopper, jeg lader det bare sådan små dyr. Det kan ikke gøre noget ved dig. Når du selv siger, what the fuck? Jelle, der skete ingenting. Du var bare en lillebror. Eller ikke lillebror. Hvor går det? Du er ikke mig. Du siger, at du er den hurtigste i klassen. Walle, jeg er den hurtigste i klassen. Walle, jeg har også slået mit ben. Jeg kommer ikke løbe efter dig. Walle, prøv at se, hvis du bare rører ved det, det går ondt. Det er bare for dårligt. Det er det bare. Folk der siger, det er jo en fjalletro. Det ender altid med til sådan noget. Seriøst, jeg ligner en af Munk. Nej, ikke fordi du er ikke du din. Så. Skriv like og subscribe på part 2. Og så skriv nogle forslag nede i kommentarfeltet. Like og subscribe for mere content.